Små dadler det her. Det er jo som en suttet bolsje. Fik I kabelfri? Ja, skutterdadlerne var lige nede. Ja, den fikser Simon. Det er altså ikke så meget varmt og sådan noget. Så skal du begynde at sejle med båden nu, ellers så ryger den ned i skoven. Ja, så tag det på. Brug dine kræfter. Hold øje med rebet, når det ikke kommer ind i vinden. Jamen det er derfor, at... Det synker. Der er dannet en skin i midten. Ja! Jamen, jeg sidder i stolen. Så kan det løse, drenge! Ja, og fuld Gaddafi. Ja. De holder den. Det er godt det der, Super. Bare lad dem køre der. Ind over bølgen. De har det. Der, Simon. Og så giver vi lige sving. Ja. Den holder bare fast! Den holder bare fast! Han bliver længere! Han bliver længere! Den der kan ikke holde! Den der kan ikke holde! Åh, den var fed!